Isso, Zé. Já, faz. Jeg ser efter linen hele tiden. Ja. Jeg går lige frem. Bare stå her. Stop der. Okay, pas den op. Pas den op. Okay. Det er fint, den er træt. Ja, det er du også. Jeg begynder at blive det. Bare hold stram lige en hel tiden. Der kommer han sgu. Ja! Yeah. Er du bare befindet dig? Det er en underbåd, jeg gik her nu. Ja, jeg gik her nu. Hæft, han er fin. Giv mig vejen. I ain't no joke, so you should get a pen and write yourself a little note so you don't forget again. Then when it comes to cash.